Åh, jeg er bare strid. Hvad laver du egentlig? Hå? Er du ved at ødelægge en brillesnor mere? Det kan man ikke, det der. Man vil simpelthen ikke have det, du. Og man vil ikke have det. Man vil bare ikke have det, du. Man vil ikke have det. Nej, man vil ikke. Hvad med det? Kender du ham? Kender du ham? Er det ham, den nysgerrige? Der ikke må spise fars knapper? Er det ham, der ikke må spise fars knapper? Hva? Eller den? Det var også en knap, nemlig. Du får ikke lov at fortælle. Nej, du gør ej. Jeg vil ikke have det. Jeg vil ikke have det. Du kan tro, det er liv. Du kan tro, jeg vil ikke have det. Nej, men du skal ikke flyve ovenpå det. Jeg ved godt, du ved, hvad du vil. Jeg kender dig. Du er en... Men dit er du. Se. Ja. Du kan ikke. Se, så kan vi se deroppe i panden. Der er stadigvæk granat i. Nej, du... Ja, nu satte du dig alligevel deroppe, ikke også? Og det vil vi ikke have. Så nu kommer vi ned igen. Ja, det er bare ærgerligt, ikke også? Det er bare ærgerligt, at man ikke lige kan gøre, som det passer en. Ja, det er ikke godt. Vi kan se granatæbler op i panden, Ben. Ja, har du spist granatæbler? Hvad? Du har jo to røde prikker der. Ja, hvad er det for noget? Nej, det kan du ikke. Jeg vil ikke have det. Jeg vil ikke have det. Ellers er du en meget pæn fyr. Er det godt? Jeg er en meget pæn fyr, sådan set. Hvad er det? Hvad er det? Er det Tico? Hva? Er det Tico? Ej. Ej. Ja. Stop. Så stopper vi.